I en tid, hvor coronakrisen hærger, opstår der mange tvivlsspørgsmål i fodboldverdenen. Aflysninger, hjemmetræninger og fyringer er blevet en del af tusindvis af menneskers virkelighed. Men hvad tænker cheftræneren med livstidskontrakten i Brabrand IF, Tom Søjberg, egentlig om det at være fanget i krisen? Hvor meget fylder fodbolden egentlig nu? Og hvad håber han og klubben på, at der sker, og i særdeleshed ikke sker i tiden efter coronakrisen? Det her er bag om Brabrand IF. Hvor meget fylder fodbolden de her dage? Jamen, det fylder klart mindre. Altså, det fylder rigtig meget. Hver eneste time, hver eneste minut der i hverdagen. Lige i øjeblikket, der er der plads til nogle ting, som man normalt ikke har. Man kan sidde uforsyret og snakke med sin familie og så videre. Gå en tur med hunden, man skal have en masse bekymring over. Højre bakke eller venstre bakke, om de er klar, og kan finde ud af, at de er rigtig bolde frem i banen. Så det er nogle helt andre tanker, der har mulighed for at køre lige op. Så det er interessant. Så nu går jeg selvfølgelig og tænker lidt på, at jeg kunne næsten lidt være, og hvordan jeg kan prøve at foregribe nogle af de ting, der måtte komme fra sommerferien og frem. Hvad håber I Brabrand IF i forhold til sæsonens afslutning? Fordi det er jo lidt op for grabs for øjeblikket, og nu kan vi jo se, I ligger på tredjepladsen i anden division. Hvad håber I på i forhold til at få færdigspillet sæsonen? Og vi skal ikke så langt i den der. Altså, vi er bare der, hvor vi siger, at jamen, vi skal først og fremmest for det oprykningsspil. Når vi så kommer i det, så vil vi se, hvor langt man kan gøre for os, at man kan gøre noget. Men altså, det handler primært om at komme i det oprykningsspil. Så vi skal ikke kigge så langt i forhold til det, der skal spilles færdigt. Fordi der bliver gift lidt om det ene og det andet, og vi kan jo ikke spise over på det, før vi får tal på bordet, når vi finder ud af, hvor kan vi komme i gang igen. Så det er at spille sin energi med at tænke, bliver den halveret sæsonen, eller bliver den afgjort i skrivebordet, eller hvis vi spiller den kamp i god tid. Så det er at spille sin energi i sin tid, og hele sin ting i det scenarie. Hvad er worst case? Altså, hvad håber du for alt i verden, det ikke ender med? Det kan både være en sæsonafslutning, en sæsonaflysning osv. Hvad håber du ikke, der sker ved udgangen af det her? Du tænker på en anblik på coronakrisen der. Ja, præcis. Hvad håber du ikke, det får konsekvenser? Jamen altså, jeg håber ikke, det får konsekvenser, at der er nogen, der kan anfægte den måde, slutplaceringerne skal fordeles, når sæsonen er forbi. Og det jeg så selvfølgelig håber, det er jo selvfølgelig, at når sæsonen er gjort forbi, så er der ikke nogen, der kan stå og sige, vi bliver snydt for tre kampe, eller vi bliver dømt i skrivebordet, eller gjort et eller andet. Men at folk kan faktisk sige, det skulle helt færdig i ryggen, at I har haft lige så gode chancer, som de andre for at klare jer, eller det skulle helt færdig i ryggen om, at I har haft lige så gode chancer, som de andre for at